Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag så vil jeg bare lige hurtigt sige, at jeg kommer til GG Festival. Og jeg skal derover sammen med min dejlige kæreste. Vi tager derover fredag, surprise. Det starter den 15. januar og slutter den 17. januar. Så det er den her kommende weekend, som der kommer her om nogle få dage. Min plads, det er bord 19 på sæde 32 og sæde 31. Så I kommer bare over og hilser. Jeg kommer til at livestream en masse. Min kæreste kommer også til at være med på nogle streams. Det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Og jeg ved også, der kommer en masse andre YouTubere. Jeg ved, der kommer sådan nogle som Sværsinger. Der kommer sådan nogle som Trierne, som vi faktisk sidder rigtig, rigtig tæt på. Jeg tror også Helte kommer. Der kommer i hvert fald en masse. Jeg gider ikke sidde og ramse den op. Men det bliver i hvert fald rigtig, rigtig hyggeligt at møde dem alle sammen. Og I kan også være med, hvis altså I har lyst. Så I kommer bare over og hilser. Jeg sidder som sagt på... eller ved bord 19 på plads 32 og 31. Det står også lidt i beskrivelsen, hvis I lige pludselig har mistet hørelsen eller sådan noget, og I ikke kan høre lige nu, så står det med i beskrivelsen, hvor jeg sidder, så I også kan komme over og hilse, fordi det selvfølgelig skal der ikke være nogen undtagelser. I må da også komme og hilse på. Men ja, jeg sidder ved bord 19, men plads 32 og 31, så I kommer over og hilser. Trierne er også lige ved siden af. Jeg håber, vi ses. Hej hej.